Velkommen til Linings videopræsentation af, hvordan du opretter dig som bruger i Linings klubunivers. Det første du skal gøre er at tilgå www.lining.dk. Så lander du på vores hjemmeside, og her går du ind i højre hjørne, hvor der står din konto. Når du klikker på din konto, så vil der åbne sig en fane, hvor der opstår nogle menupunkter. Der står login, der står ønskeliste og så fremdeles. Punkt 3 er opret bruger. Den klikker du på. Nu er du inde på menuen opret bruger. Her skal du blot indtaste dine basale informationer, dine kontaktinformationer, så vi ved, hvor vi skal sende varerne hen og hvordan vi skal komme i kontakt med dig. Du skal udfylde alle felterne, der er markeret med stjerne. De felter, du ikke skal udfylde, det er firmanavn, CVR-nummer og EAN-nummer. Disse 3 felter har du ikke behov for at udfylde. En vigtig ting er at gå over i Vælg sportsklub. Klikker vi på fanen her. Her er et lille udsnit af de mange klubber, som Lining har aftale med. Du skal se dig godt for og scrolle ned, hvor din klub findes, og vælge den. I det her tilfælde kunne det være CBK, som er Charlottenlund Badmintonklub. Det kunne også have været en hvilken som helst anden klub. Det er bare med at finde den og klikke på den. Når du har valgt klub, og du har indtastet dine basale informationer, så klikker du godkend hernede i hjørnet. Herefter modtager du meget kort tid efter en mail med dine kontoinformationer. Du går således tilbage til hjemmesiden og taster på login. I login-universet, der indtaster du din e-mailadresse. Den står i mailen, du har modtaget fra os, men det er i sagens natur den e-mailadresse, som du har oplyst os. Og naturligvis også din adgangskode. Herefter klikker du login, og nu er du faktisk inde i Linings klubunivers, hvor du kan købe alle Linings produkter, men også de produkter, der er specielt tilknyttet lige præcis din klub. Rigtig god fornøjelse og god dag.